Anders, det bliver til et 4-4 resultat her på hjemmebane i årets sidste kamp. Som kampen skrider frem, kan vi så stå her og være tilfredse med det resultat, vi får med herfra? Ja, tilfredse med det lavet. Jeg har lidt sådan, at i de perioder, hvor vi ikke præsterer så godt, der er vi rigtig, rigtig skidte. Men i de perioder, hvor vi spiller godt, der er vi rigtig, rigtig gode. Og det er klart, det er en kamp, hvor vi igen bliver ramt af nogle personlige fejl. Hvor det er jo ikke, fordi Fredericia, de skaber det helt store. Det er jo nogle, de scorer ud af ingenting på nogle situationer. Og det er jo lidt kendetegnende for os den halv sæson, det er, at vi har været ramt af for mange personlige fejl. Dog så synes jeg, at det var fantastisk at se drengene i dag, at altså med det, vi har været igennem det her halvsæson her, så kom bagud 4-2 på hjemmebane, efter at have været foran 2-0 og gjort det glimrende, og så kom tilbage og få 4-4 og egentlig være klar til der på en Fredericia på at kunne afgøre kampen. Det skal vi selvfølgelig tage med os. Men det har været en svær halvsæson, hvor vi har været ramt af for mange forkerte beslutninger, både på banen og også for mig af for den sags skyld, og det skal vi have rettet op her til foråret. Jeg glæder mig til en lang vinter. Opstart, hvor vi kan få arbejdet nogle af de ting, vi så nogle ting, vores spil i dag, blandt andet med Nørre og Bayern, som vi gerne ville bringe lidt før, og det så i dag, det kan blive rigtig, rigtig farligt med de to, og lidt tilbage i vores gamle 4-3-3, som måske nok det, der ligger bedst til os, så det kommer vi til at arbejde videre med. Og nu siger du selv, at det måske har været lidt op og ned i den her halvsæson. Hvis du skal stå og evaluere lidt på den nu her efter den her kamp, hvordan vil du så se tilbage på den her halvsæson? Nej, det har været skuffende, synes jeg ikke. Men måske så også, som jeg har udtalt med nogle andre steder, så har vi måske også haft troet på for meget, ikke? Og fik selvfølgelig også nogle rigtig dygtige spillere ind, men omvendt så tager det også noget tid at få bragt dem sammen på et hold. Og så er der, når der kommer lidt dårlige resultater, så begynder tingene at blive sværere, og så prøver man lidt noget andet. Og der har vi ikke været skarpe nok til at holde fast i det vi egentlig har fået succes med førhen. Det får vi tid til at arbejde med nu, ikke? Men altså, så har der også været de her pokalkampe. Hobro og Midtjylland, det er jo selvfølgelig en succes. Vi har en kamp at glæde os til her til foråret mod OB. Men de har også kostet lidt, ikke så meget fysisk. Jeg tror mere, det mentale i de kampe, at vi har i hvert fald præsteret lidt dårligt lige efter dem, kan man sige, ikke? Og det har måske også kostet lidt på den konto. Så jeg synes, det har været et skuffende efterår, men vi har en mål om at blive mellem 6 og 8. Det kan vi stadig ikke sagtens nå. Og så må vi se, om vi kan spille et hold sammen, der er lidt skarpere til sommer. Og nu nævner du selv den her relativt lange vinterpause, der kommer. Først er der lidt ferie, og så starter vi op igen. Hvad skal du bruge både ferien og opstarten på for den sags skyld? Jamen, arbejde. Jeg har en fuldtidsstilling inde i Folketinget, hvor jeg skal knokle lidt ind, men jeg tager lige en uges ferie her fra weekenden af, hvor jeg skal en tur ud rejse, og så bønder det en masse arbejde også i klubben med spillere, der skal forlænges og nye spillere og hvad der skal ske omkring det. Så det er jo ikke sådan, at der er pause for os på den gang og på kontoret i sådan en tid. Der er jo masse arbejde, der skal laves, og en masse forberedelse, og det plejer at være sådan, at lige nu der glæder jeg mig lidt til at komme lidt væk, ikke? Men der går ikke så mange dage, så bliver man lidt restløs, og vil gerne i gang igen. Så det bliver fint nok, og så skal vi holde et jul. Og jeg er helt sikker på, at der er nogle af fansen, der gerne vil vide noget omkring, hvad der kommer til at ske med den her spillertrup. Kan du løfte sløret lidt for det? Nej, det kan jeg ikke, men altså, der kommer ikke til at, det bliver ikke sådan et vindue, som det har været før, hvor der kommer til at ske en masse ting. Vi har jo en trup, som er på plads frem til sommer, og også noget længere. Der er nogle enkelte spillere, som vi lige skal have fundet ud af, hvad der skal ske med nu og her. Det er jo kun sådan lige P.T. Ronny, som 100% sikkert stopper. Men der kommer selvfølgelig til at ske nogle ting, men jeg kan ikke sige noget konkret endnu.